roller coaster ride, hands up in the sky, take you on a ride, yeah. We going up, we take it down, let's spice it up, baby, right here and now, nothing brings down. Så er vi på vej ud at fisk. Det er du. Ja. Gammel, kendt plads, men god. Ikke? Jo. Se senere. Hej, så er vi kommet til byen. En af de lidt mere kendte pladser. Men også inden det er overvandt. Jeg skal lige se, om vi også kan fange lidt makrel i dag, men det plejer også at være godt med hård af her. Så nu må vi lige se. Jeg fik ikke den linekår præsenteret ordentligt. Den ser sådan her ud fra Søndergaard. Og så kan man kan skifte strips, hvis de falder ud. Og jeg vil bare varme anbefale den. Den er rar, den vejer ingenting, og den er let, og den er god. Og de tunge vand. Jeg skal nok lige vise, hvordan jeg har lavet det. Det er faktisk en god idé til nybegynder. Hvordan man laver blink. Så, men det skal jeg nok lige vise her, lige når jeg får et støvle på. Det er sgu altid det værste. Jeg skal have tøj på. Og ham med tyskeren er nok travlt med at skulle ud op. Nu må han se, at vi skal ud. Hvad? Vi har sådan en kasse til en, så har jeg lavet. Alle sammen de sætter pakket op og sådan nogle her. Og så tager hun bare dem med, hun skal have med. Og så er det hurtigt. Så skal man ikke bruge så meget tid over. Især når det er koldt og sådan noget, og få limet det igennem. Det er godt alt det forarbejde. Så men I ser med, hvis der senere ude ved vandet. Vi snakkes.
prøve at dreje kameraet en lille smule. Ja, det er ikke den bedste strøm i dag, det er sydgående her. Det plejer at være bedst i nordgående, men hvis man går lidt længere hen her, så er det godt om i nord. Det er det fordel af det her lille bælt, den suser frem og tilbage. Så han har fået mange havøje her over det her plads. Ja. Vi kommer ind nu her, når det er ved at blive mørkt, så kommer vi ind til kant her. Det går sådan en revn herude. Du kan prøve at vise det. Det går sådan en revn derude. Og peger der. Så kan I se, det er masser af jeg skal lige rette over kamera her. Sådan. Det er ret en lille bælt. Du kunne faktisk ikke, hvad jeg så lige her i det her. Åh, fedt. Bare lad mig. Det værer mig heller ikke så meget, når jeg fisker her. Der er nogle få spot herhen af. Det er godt. Det er der, den plejer op. Det er bare stå og vente. Kan I se med, hvis det er mere? Hej. Får du nogle fisk? Hvad? Hvad er det? Det ved jeg sgu ikke. Hvad siger du? Jeg ved det ikke. Du har en torsk på. Nå for fanden. Du har en torsk. Ja. Og der er ikke noget med, at man ikke må røre ved dem. Nej. Jeg skulle da aldrig fange en torsk. Det er jo. Det passer så ikke. Nej. Nå. Så
Så er vi færdige med at fiske for i dag. Det blev til en enkelt lille fisk, og vi mærker det et par stykker. En lille torsk fik hun. Det er faktisk også meget fint at fange en torsk. Ja, det er altså ikke mig, hun har fanget, men en rigtig torsk. Men det er sgu da dejligt at kan fange en torsk, og man ikke kan fange nogen øje. Så vi har været lidt uheldige. Jeg fik sidste gang, fik jeg, men vi har mærket at fisk. Fanden ikke få dem til at blive. Er nogen der ved, hvordan man lærer at fiske at blive? Nå, det må vi se. Men jeg håber, I kan se, hvad I ser, og husk at like og følge med, ikke? Og så skal der sgu nok komme noget mere video. Og måske lidt mere sjov, ikke? Det skal jo være sjov at fiske. Så vi ses. Hej!